Tjekkelægger, og velkommen til Torolf Leders kreative bagte kage, som er lavet som pausefiskopgave. Vi er gået med en kage, vi tit laver over bål, som er en æbletærte, æble- og pæretærte, som er helt klassisk, og vi har så spejset den op i dag med marshmallow, som er en rigtig spejderting, og så har vi simpelthen prøvet til smarties også. Vi har fået det her helt fantastiske resultat. Kan vi zoome lidt ind på den, Claus? Så vi kan se den her, komme lidt tættere på, og se hvor smuk og fantastisk den er. Jeg har måttet smagsprøve den her, men vi skal lige smage, hvor møre æblerne er, og hvor lækker den er, ikke? Og som vi kan se, så smager den helt underligt, det vil jeg tro. Ej, det smager godt. Super lækker. Meget sprøde marshmallows her. Okay, det er godt. Godt. Så, det var Torolf Leders kage. Velbekomme.